Den filmer ikke nu. Nej, det gør den nu. Sviger du nu? Nej, overhovedet ikke. Susanne? Kan du komme herned? Det bliver plads på bagefter. Ja, kan du godt holde det selv? Jeg holder det bare selv. Ah, det er fint. Fandme god der. Det var det, vi skulle have gjort, Brian. Det kan du gerne have stukket i. Ja, det vil jeg gerne. Har du hård hoved? Jeg tror ikke, det er. Den er svær at trykke igennem. Det er den. Du skal trykke til. Det skulle jeg i hvert fald, men jeg har selvfølgelig ikke så mange kræfter. Kommer der drik? Ja, du står. Tager mig. Jeg tror, den er der. Det tror jeg bestemt også, Ja, den den er. er rigtig fin. Den er rigtig god, den der. Men prøv lige at se. Se, han husker det der. Det gjorde jeg ikke, jo. Det var sgu da derfor, du blødte sådan ud over det hele. Ja. Skal jeg fat længere ned? Du har fat for langt op på... Vil du... Ja, det var den, jeg skulle have. Det er fordi, du ikke lukker helt af for slangen. Du er for langt op på slangen. Ja. Du er ikke for enden af den. Det var det, der gik galt der. Ja. Den er der. Den er der 100%. Det er der slet ingen tvivl om. Den er der helt sikkert. Er der højt modtryk så? Nej, nu. Super. Der er ingen modtryk. Så er der jo ikke løg tørt. Jeg har sådan en. Jeg har den her. Sådan. Trykker hårdt. Sådan der. Helt fint.